Projektspiruddannelsen, det er for beboere i Horsens, der har lyst til at være med til at sætte gang i dyrkning af byhaver. Og ideen med at lave projektspiruddannelsen, det er, at alle kan jo i princippet købe en pose frø og så dem ud på noget jord i vindueskarmen eller altanen, eller hvor man vil gøre det. Det, der kan være rigtig svært, det er, hvordan får man så succes med det, vi har spredt ud, og hvordan når vi derhen, at vi også er sikre på, at vi kan høste af det. Det kan måske også være, at man nogle gange er usikker på, hvordan bruger vi så afgrøderne. I projektspiruddannelsen bliver man simpelthen rigtig god til at finde ud af, hvordan opnår vi succes med det, vi dyrker. Hvordan anvender vi det? Man bliver god til at inspirere andre og sætte gang i nogle aktiviteter, der også er inspirerende for andre beboere i området. Hele det her projekt med at lave byhaver, det handler i høj grad om, at vi gerne vil sikre et klima på vores jord og have et godt klima. Og når vi ser på vores fødevarer, så noget der, hvor vi kan flytte mest, det er ved at spise mere grønt og reducere madspildet. Jeg glæder mig rigtig meget til at opleve, at det grønne kommer i fokus, at der bliver meget variation i det grønne her, og at beboerne i Horsens synes, det er dejligt at prøve nye grøntsager og har lyst til at smage på det, de selv dyrker, og finde ud af, hvor mange ressourcer der ligger i vores natur, både i byen og rundt om byen. Jeg håber, der er rigtig mange, der har lyst til at være med til det her og bære projektet i gang.